Lån i nuden. Har lån? Det er lån. Det er lån. Ja, det er nudler. Nudler. Så kan du ikke bruge ski, skatter. Ja, baby. Er det til baby? Ja. Og så du altså skal spise her uden ski? Det er baby. Det er baby. Ja, okay, så er ikke baby mere, vel? Det er baby. Det er baby. Ja. Det er baby. Ja. Hvad laver Sara? Hvad laver Sara? Hvad laver Sara? Skal vi have telefonen? Kan Sara låne? Så har meget fitte penge. Kan Sara låne telefonen? Ja. Skal vi lige vaske fingre først? Ja. Er du færdig? Og vi skal skifte blæ først. Vi skal gå i bad først, inden du kan låne telefonen, skatter. Baby. Ja. Har så lavet bag? Nej. Jo da. Nu kan lugte det. Nu kan lugte. Ja. Ups. Hvad laver Sara? Op igen. Op. Ja, så lav op igen. Hvad laver Sara? Hvad siger du? Har du ikke fået nok at spise? Kan du lige spise stolen også? Er du færdig med at spise? Er du færdig? Nej, så kom op og spise igen. Så kom op. Er du færdig? Har jeg sagt tak for mad? Hej hej. Hej hej. Hej hej til far. Hej hej telefonen. Hej hej telefon.